Så. Ja. Det skulle der være. Nu kom Jørgens ud. Men, Det kan klippes væk, Bjørn. Ja, det er rigtigt. så vil jeg så småt starte. Vi har en lille time til lige at præsentere de her 3 projekter, og jeg vil lige starte med at præsentere mig selv. Jeg kommer ude fra OUH, en af byens rigtig store arbejdspladser. Vi er 10.000 ansatte der på matriklen i Odense og Svendborg. Og der sidder jeg ude og arbejder i afdelingen for driftsoptimering og IT. Og jeg er specielt tilknyttet den sektion, der har med lean og innovation at gøre. Og i den forbindelse så prøver vi jo at driftsoptimere ude i klinikken og falder lejlighedsvis over en række forhindringer, som gør, at man ikke helt er så effektiv, som man gerne ville være. Og en gang imellem så er det på grund af, at vi mangler lidt IT eller udvikling inden for forskellige områder. Og i den forbindelse er vi faldet over 3 små projekter, som vi vil høre, om der var nogle af jer, der vil byde ind på. Dels som praktikophold ude hos os, eller som en del af en hovedopgave. Nu kan vi jo lige sætte dem an. Jeg forestiller mig, at jeg fortæller ganske kort, 10 minutter måske, om hver af de her projekter, så har vi lige en opfølgning på projektet, også på 10 minutter, og så går vi videre til det næste projekt. Så vi har 3 seancer lige 20 minutter. Så håber jeg, at vi kommer hele vejen omkring. Jeg har omdelt de her 3 Word-dokumenter, så I lige kan se, hvad det egentlig handler om. Men det er dem, jeg nu vil gennemgå herovre. Men den første, den handler grundlæggende om, at vi har brug for at lære på rigtig mange måder. Og læring, det kan foregå i et klasselokale, men det kan også foregå via e-learning. Og det egentlig handler om, det er, at vi har nogle meget strikse hygiejneforhold ude ved os. Og der vil vi egentlig gerne prøve at se, om vi ikke kan koble det til noget e-learning. Lidt i stil med, hvis der er nogen af jer, der har kørekort og har været til teoriprøve, nu prøver jeg lige at starte den op. Hvordan vi tager sådan en teoriprøve. Det vi forestiller os, det var udviklingen af en platform, der ligesom kunne gøre det samme som det her. Du skal lige ud af vejen. Hvordan vil du fortsætte? Og så er et spørgsmål om, du skal lige ud af... med forlygterne. Og så kan du svare ja eller nej. Jeg tror, jeg siger... Jeg fortsætter med uændret hastighed. Og nej. Jeg bremser. Og ja, fordi den er over i min vognbane. Men som vi sikkert kan fornemme her, ikke også? Det er sådan noget, man placerer folk i en situation, man stiller dem nogle spørgsmål, og så kunne jeg godt i forlængelse af det også tænke mig, at der kom en konsekvens. Hvis det her situation nu havde været, du kommer til en sengeafdeling, hvor der er nogen, der er isoleret på grund af, at de har en eller anden slem bacille, er jeg ved at sige, så er det, at man skal påføre sig noget tøj, man skal noget sikkerhedsudstyr, man skal efterleve nogle forholdsregler, før man går ind i rummet. Tilsvarende skal man også afklæde sig det der sikkerhedstøj, når man kommer ud. Og den måde, der kunne jeg forestille mig, at sådan noget e-learning, hvor man viser et billede, siger, du er i den her situation, er følgende, hvad gør du? Så er der 3 eller 4, 5 spørgsmål, hvor folk forholder sig. Og når de så har forholdt sig til det, så kommer der en oplysning af de rigtige svar, og også hvad konsekvensen ville være, hvis man ikke havde det rigtigt. For eksempel, at du selv blev syg, eller hele afdelingen blev smittet, og så man lukker en halv sengeafdeling på grund af, at der er salmonella eller roskildesyge, eller ja, noget, der er endnu værre. Det var lidt den ene idé her. Så grundlæggende det handler om at skabe en platform, hvor man kan lægge et billede ind med noget lyd, noget billede, kan bringe folk i en situation, hvor de bliver stillet nogle spørgsmål, og også får hørt, hvad er konsekvensen, hvis du ikke har svaret rigtigt på de her spørgsmål. Spørgsmål og billeder og sådan noget der, det leverer vi selvfølgelig. Vi har et hospital fuld af gode billeder og situationer og spørgsmål. Så det vil være et samarbejde med mig derude, samtidig med at vi også kontakter hygiejnesygeplejerskerne, og de har faktisk en rimelig høj magt. De kan simpelthen lukke en afdeling, hvis det er sådan, hygiejnen ikke er. Men hvad, kan I fange driften i det her, hvad ideen er? Ja, spørgsmål. Jeg kan godt se, at man gerne vil undervise folk og oplyse omkring det her, men der mangler der ligesom det her med at tjekke, at de så også gør det. Det er lidt for sent op, at de ikke har gjort det, når der er et eller andet, der er udbrudt jo. Ja. Jeg tænkte, om man ikke kunne sætte en skide chip i de der dragter der, som måske blev læst i døren eller noget. Så man kunne så kunne se, hvis der var folk, der var gået ind uden, og så videre. Jo.
Eller man har de her små gelé, man afspiller hænderne med for at gå ind i visse rum og sådan noget, som lige kunne sørge for at bippe, når en person forbi, så man husker det og sådan nogle andre ting. Jo. Det var da også sådan. Jeg tænker også, det her det er både og. Altså, vi har det der med at spritte hænder af, men indimellem, så skal de altså også introduceres til det, og de skal ikke mindst have den der konsekvens af, hvis du ikke efterlever hygiejnereglerne, så sætter du al sikkerhed på spil. Både dine kollegaer og de øvrige patienter. Og selvfølgelig kan man indarbejde en chips, men et eller andet sted, så skal de også have oplæring, før de ligesom man kan indarbejde den der automatiske sikkerhedstjek. Så i første omgang forestiller vi os bare sådan en platform, en IT-platform omkring det her. Men chips er afgjort noget. Sådan noget skal der være mere af, fordi at, som jeg ser det, så er det her jo ikke kæmpe udviklingssystem, der ikke kan. Det er lidt for lidt. I forbindelse med Lean, så arbejder vi med rigtig meget med automatisk sikkerhed. At du ikke kan komme ind ad døren, før du faktisk har opfyldt de krav, der er omkring det. Ja. Men altså, vi er ikke nået dertil, og også ude på sygehuset har vi også projekter omkring RFID-chips, hvor vi kan simpelthen sige, jamen, hvor er udstyret henne, når vi skal bruge det, og hvor er patienten henne, eller lægen henne osv. Automatisk SMS-service har vi også. Fordi alle sådan nogle ting, det skal, hvis vi skal ud og arbejde med sådan nogle ting, så vil jeg altså komme til at gå ud over kun lige den her opgave i det projekt, der hedder hygiejne på sygehuset. Men det grundlæggende ideen her i går, det var simpelthen en e-learningsplatform, hvordan vi kan sprede budskabet rigtig hurtigt. De her små sekvenser her, jeg ved ikke om der er nogen af jer, der har taget den her teoriprøve, men altså, den var jo ikke mere end kvarter. Der er 25 billeder, 25 situationer, 3-5 spørgsmål. Og sparer man, hvad er det, man må have 5 billeder forkerte for at stadig bestå, men har man 6 billeder forkerte. Det vil sige 6 spørgsmål til forskellige billeder, så er man dumpet. Og sådan noget konsekvens skal også ind her, hvor man lige får snærten af alvoren her. Og det der med at kan lægge en hel afdeling øde, fordi at alle er syge, det er simpelthen et skræmmescenarie, når man arbejder på et sygehus. Så den der alvor, den skal ligesom ind i det omkring de her afsluttende konsekvenser er ikke opfyldt. Men det var tanken. Jeg ved ikke om der er... Ja, flere spørgsmål? Er tanken, at det skal være et system, hvor I selv kan lave sådan nogle systemer dagen bagefter, eller skal det være specifikt? Det ville jo være smukt, hvis det var sådan, at man kunne selv lægge billeder ind efterfølgende. Ja. Det var sådan en generel platform, hvor man bagefter kunne lægge billeder ind, spørgsmål ind, og skrive også sin konsekvens. Ja. Med hensyn til audio, lyd og sådan noget der, jamen så må man tale det ind igen, men det ville være utrolig smukt. En generel platform ville være fantastisk. Ja. Fordi der er mange situationer, og jeg nævner bare en omkring isolation. Det kunne lige så godt være med håndvask, det kan lige så godt være med, vi har sådan 5 trin i forbindelse med operationsforberedelse. Man tager for eksempel lige en time-out, hvor man lige tjekker, har du styr på dit, og har du styr på dit, og har vi mærket patienten rigtig op, så vi ikke tager den forkerte arm eller sådan noget. Ja. Det er sådan noget generelt. Yderligere spørgsmål og kommentarer. Det her er jo bare til inspiration, ikke? Så kan I tænke over det. Og med hensyn til, hvis der er nogen, der vælger at gå i dybden med det, ikke? Jamen, altså, så tager I kontakt til mig, og så snakker vi om det. Jeg må sige, at i øjeblikket, der har vi ikke kontor til jer ude på sygehus. Det har vi grundlæggende ikke. Men jeg forestiller mig, at vi har simpelthen nogle række møder, og I arbejder mellem møderne omkring den her opgave. Det er rammen derude. Noget andet også. Fra en liste over personer, som skal bruges lige pt. Har vi jo selvfølgelig kun den første uddannelse nu. Ja. Profiler. Ja. Hvad forestiller I med de andre profiler, som du har? At vi skal have kontakt til dem også. Så vi vil lave et kombineret hold med både folk herfra og fra andre uddannelser? Ja, det synes jeg vil være ideelt, fordi netop forskelligheden, det gør netop også perspektiveringen, den bliver anderledes, og kvalitet får et højere kvalitet, fordi den er netop kvalitetstjekket fra forskellige vinkler. Ja, okay. Godt. Jamen, så vil jeg prøve at vise den anden, jeg har med. Det der var den første, og jeg tager lige denne her, det var den anden. Det grundlæggende handler om her, det er projekt nummer 2, og det handler om at gøre et ledelsesinformationssystem, vi allerede har webbaseret. Og ledelsesinformationssystemet,
Jan, for de af jer, der kender pivottabeller, så er der også noget, man kan lave med pivotdiagrammer. Men der, en gang om ugen får vi læst vores aktivitetstal ind i det, og der er det sådan, at de her pivotdiagrammer, de består af, ja, det kan være, jeg trætter jer lidt, hvis I allerede kender det, men det er nogle sidefelter deroppe. Der er nogle variable, de grå felter kan man ændre på, og også herude. Og det kan man, jeg kalder det interaktive diagrammer, og det vil være, de er utrolig stærke til lynhurtigt at få overblik over, hvordan udviklingen er. Det vi ser her, det er årene 2008, 9, 10 og 11 fordelt på uger, hvordan aktiviteten har været. Og så ude på højre siden, der står der fremmøder, telefon og udbydelser, vurderinger. Og så oppe i toppen, der står der Odense og rheumatologisk afdeling. Det er en gigtafdeling. Ja. Men de kan simpelthen, man kan klikke frem og tilbage, man kan vælge parametre fra og straks tilretter diagrammet sig til det, man så har valgt ud. Første gang tager det lidt tid, fordi den lige læser tal ind. Her, der har jeg nu kun set på fremmøder, det vil sige, at man møder ude i et ambulatorium. Man kunne også her sige, at nu vil jeg kun se for 2 års aktivitet over for hinanden. Og jeg kan lige pludselig også ændre layoutet ved at trække og slippe de her knapper rundt. Og lige pludselig så kan jeg se, jamen, hvordan kører vi i forhold til sidste år. Den røde, det er 2011, den blå, det er 2010. Jamen, vi har en højere aktivitet her de første uger af året, og så dykker vi der i uge 8. Der har vi holdt rigtig meget ferie i forhold til sidste år. Og så kommer der noget påske herhenne. I uge 13, der var der påske sidste år, og i år, der var det i uge 16, og der kan vi se, hvordan det ligger. Men sådan nogle diagrammer der, de er rasende effektive til at få overblik på et øjeblik. Vores problem er bare, at det kræver, at de ligger på en server, man sidder ved en stationær maskine. Og derfor vil vi gerne egentlig have lavet en webbaseret løsning omkring det her. Hvis det er muligt. Jeg ved ikke så meget om IT, men det gør I jo. Så det er, hvad der ligger omkring det her. Og som sagt, hvis I ikke kender de her interaktive diagrammer, så er der rigtig mange muligheder i dem, fordi det her, det er akkumuleret tal. Bag enhver diagram, der ligger der en tabel, og i den tabel der kan man lave forskellige opsætninger med, hvordan skal